Det går godt nok stærkt, for vi så den lille bitte klump, og så til... Men der er jo kun 3 år til. Ja, og hvad er planen? Oh. Det er den 1. maj. Hvad har I forestillet jer? Jamen, det bestemmer I egentlig, hvornår det passer jer. Eller ikke, er det høst, det der? Nej. Jamen, det er ikke noget særligt. Nej. Altså, I må også gerne hen torsdag aften. Altså den 31. Og I Det må er også... hele den fredag, eller? Ja. Men ikke tidligere end torsdag aften, vil jeg sige. Det gider bare ikke sidst på dagen. Ja, men det har vi ikke snakket om. Nej, så... Men det kan I prøve at finde ud af. Ja, ja. Så kommer nogen og henter en kl. 11:30. Jeg vil sige det bedste, det er den ene fredag. Fordi så er den lov og skal komme hjem og se huset før den skal. Men det kommer også til at være tidligt, det er hen torsdag. Ja, ja. Det er godt. Det er smut. Ja, men tak for det. Det er bare til, at I og jeg kan ønske, hvornår er det I rejser? Når I rejser, kan I bare ikke så mange minutter. Det er mig, der rejser. Det er der, der rejser. Jeg rejser den... Anden eller tredje. Altså, så er jeg væk til den 15. Og så er jeg væk til ugen efter det, der kommer. Det er helt vildt. Fuldstændig. Hvis jeg regner med, at vi ses jo nok i mørke, ja, sammen med godt, at jeg får dit nummer, og du kan få mit, så tænker jeg, at den uge der, hvis du vil, så kan du jo komme med ud i... Det var lige et gab der. Og nu er det lidt mørkt. Jeg kan jo ikke gå en tur. Du kan ikke gå så langt fra den.